Okay, 1, 2, 3. Hej, Malte. Pludselig var du der. Smil på læben. Ups. Jeg har ikke fået varmt op. Hej, Malte. Pludselig var du der. Silke blød om at bare tære. Smil på læben. Altid. Hej, Malte. Pludselig var du der. Silke blød om at bare tære. Prøv at stop. Ja, altså, det duer ikke, når jeg ikke har varmet op. Nej. Det duer ikke med en rap-sang. Nej.